så er vi ude at træne Bodil, og hun får meget mere snor nu, end hun fik til at starte med, fordi at hun, vi bliver mere og mere loose i det. Stadigvæk så har vi hende på venstre side. En gang imellem så tror hun, at godbiden er over på den anden side. Og det vi er i gang med nu, det er faktisk til at varme hende lidt op til, at vi skal ud og gå ud på vejen også. Sådan så hun får følelsen af, at hun også skal gå pænt, når vi går ud ved vejen. Nu får Martina lige en masse møsser der. Så det er det, vi laver lige nu, kan man sige. Og Bodil, hun havde rigtig meget stress inde i sin krop. Vi kunne stadigvæk godt mærke, at der har været kørt simpelthen så mange driftleje på hende. Og selvom det er lang tid siden, så er driftlejen ikke blevet kørt ud af hende. Så hver gang hun ser noget, så tror hun simpelthen, at det er noget, hun skal lege med, og det er kaste. Men det, der er en dårlig ting, det er, at hun bider tingene i stykker. Så vi laver alle mulige andre ting for at stimulere hende. Også fordi det er ikke særlig smart at lege driftleje. Prøv at gå lidt langsommere også, Martina. Det er ikke smart at gå og lave driftleje på en sådan en jagthund der. Det gør hun bliver fuldstændig kulret af det. Altså, de bliver helt skøre, og så begynder de at gø rigtig meget. Fordi at de, det er ligesom om, at de skal have deres junk eller sin øl for at hun bliver stimuleret. Og der, det, vi har kørt hende meget ned på, og jeg har også sat hende meget ned i foder. Fordi i det, hun ikke får den samme... hun får stadigvæk en god motion, men i det, hun bliver, kommer meget mere i balance og mere afslappet, så begynder de også at tage mere på. Så vi har, hun er blevet sat meget ned i foder, fordi jeg kunne lige pludselig se, at hun også begyndte at tage på. Og hun får stadigvæk skov og sådan noget, det er slet ikke det. Men man skal bare passe på med sådan en hund. Alle hunde selvfølgelig. Men jeg vil sige, at Bodil, det var virkelig, virkelig slemt. Og det gør jo, så kan hun heller ikke styre sin impulskontrol, når hun har kørt op på de ting der. Og det mærker man ved, når man får gæster og ved alle mulige situationer. Når der kommer nogen, så giver hun fuldstændig op. Så det vi har fået trænet rigtig godt ud af hende. Men nu stopper vi her, og så går vi ud og en tur på vejen, og så laver en lille film om det.